Jeg havde været hjemme hos mor der og få tarteletter med hønskød. Og så har hun vasket mit tøj, der har været rigtig hyggeligt. Og vi har fået noget sabanarkage også. Det smagte også rigtig godt. Og så var jeg på vej hjem af, og så var det derovre, at jeg så UFO'en. Kraften fisk, men der var en UFO. Jeg sværger min død. Jeg så med begge mine øjne, der er lige der. Der var en stor satan.